eller hej rødgrødder, skal jeg huske at sige. Hej. Gosh, ja. Fuldstændig. Bo. Nå, nu, den her video er en total mega meget informationsvideo. Total info. Total info, ja. Det kommer ikke til at være noget andet. Det er bare ren info. Og den første info, vi starter med, det, hvad var det, jeg har allerede skrevet, hvad det var for et punkt, jeg skrev her, det må du lige kigge. Det er noget, der hedder et nyt logo. Nå, logo, ja, lige præcis, godt så. Nej, vi har fået lavet nye logoer til vores t-shirts, hvor at, det var noget, vi havde, altså på vores t-shirt, der var Axel jo med på vores t-shirts og sådan noget, så de skulle laves om, og det har vi fået lavet faktisk for et stykke tid siden, men nu er de sådan rigtig blevet færdige, efter vi også fik lavet noget andet. Hvor at fra vores nye t-shirt, som hedder Rødgrød Soldiers, de er derinde, og så plus en speciel t-shirt, som vi sender til vores speciale subs, eller som for eksempel Rasmus, vi var på besøg hos, den har vi sendt her for leden dag. Så ja, og det var vist det med logo. Så hvad var det næste punkt? Det næste punkt på dagsordenen, det er, at Peter ikke har så meget tid skrevet med A i stedet for E. Men nej, Peter har ikke så meget tid. Meget, meget. Det er med A. Nej, okay, godt, fuck it. Nej, jamen det som jeg siger nu, vi har været op til jul og nytår og sådan et eller andet, og jeg har lavet alt muligt andet, juleindkøb og en vis person, som også har taget min tid, som jeg ikke lige gider at sige så meget om endnu. Og så vil jeg lige informere om, at i næste måned, altså januar måned, der kommer der måske til kun at komme 3-4 videoer ud, så der kommer ikke en hver dag, fordi at jeg er jo stadigvæk arbejdsløs, og så er det, at kommunen har smidt mig i praktik. Det er så bedre end ingenting. Så kan det være, at de kan skaffe mig job bagefter, det kunne være nice nok. Så det kommer til at være sådan noget med nogle lukkevagter og alt sådan noget, så nogle, og det er i Fakta, og så er det arbejdstider helt til klokken 22 om aftenen. Hvis de gamle boys. Hos min gamle boss som unge arbejder. Hun er skideflink, Jonna, det er fantastisk. Så det var dejligt, hun ville tage mig i praktik. Så det er lige planen for det. Så næste måned kan det godt være, der ikke kommer så mange videoer, medmindre at Jeppe tager sig sammen til at lave noget. Nej, lægger skidt over. Tager sig sammen, det kan siges, når at jeg også skal lave afleveringer. Og jeg du laver ikke en skid alligevel, jo! Og jeg burde at læse mine lektier, som jeg ikke gør. Ja, det er jo det. Men se, nu er du ikke gør det alligevel, ikke? Jeg kan lige så godt lave noget her. Ej, okay, ej, fuck. Hvad er fuck af? Ja, fuck af. Fuck af. Ja, det er en monster. Og så det sidste punkt, det tror jeg godt, jeg kan huske, det var Axel. Var det ikke sådan? Jo, der er også lidt mo, men det tager vi. Det tager vi til sidst, ja. Men nej, det var fordi, at der begyndt, i de sidste 3 måneder nu her, hvor Axel ikke har været en del af Rød Grød med Flodgamers længere, der har det været meget med, at der har været skrevet utrolig mange kommentarer på Facebook, på YouTube, og når vi har livestreamet og sådan et eller andet. Altså, jeg kan også godt se det, hvorfor, at der er utrolig mange af jer, der gerne vil vide, hvorfor var det, Axel gik. Og jeg har altid sagt fra starten af, at jeg synes, at jeg har altid gerne vil fortælle det, fordi jeg synes egentlig ikke, at det er så privat, som Axel siger, det er. Så derfor så skrev jeg simpelthen til ham faktisk her for et stykke tid siden, om at nu vil jeg skulle lave en video om og fortælle om det, og jeg håbede ikke, han havde noget imod det og sådan et eller andet, og der sagde han sgu også, at han var ligeglad. Så det var fint nok, og jeg fik lyst til at skrive til ham det, fordi på hans egen kanal, der lægger han noget ud om, hvordan det går, og der snakker han om arbejde og lejlighed, og hvis han synes, det andet var privat, så er det sådan lidt, okay, du deler allerede en god del af dit privatliv, så altså, så synes jeg ikke, man kan holde det andet privat mere. Og så privat er det altså heller ikke. Det er bare nederen, hvis man kan sige på den måde. Men, ja. Men altså, hvis vi skulle fortælle hele historien fra bunden af, så kunne vi lave en video nu her, der var i hvert fald mindst 4 timer. Ej, okay, det ville i hvert fald være fucking lang tid. Det ville være noget, det ville være en god chat. Det ville være en lidt længere historie. Ja. Så det, vi korter ned i små detaljer og siger primært, hvad der var den sidste grund til, at Axel egentlig forlod RGMFG. Men i RGMFG's historie i snart de 4 år, ja, det er snart 4 år, vi har været i gang nu, ikke? Seriøst? Ja, det tror jeg faktisk. 3-4 år. 3-4 år har vi været i gang, ikke? Der har altid, og jeg gentager lige igen, altid været et problem.
Hele tiden. Der har været nogle on and off problemer, nogen var utilfreds med et eller andet der, og bla bla bla. Det kender I nok godt, hvis I har sådan en stor vennegruppe eller sådan et eller andet. Alle mennesker mener jo ikke det samme. Så starter nogle diskussioner, og så starter noget splid. Jeg sidder her og fakter med hænderne under webcamet, fantastisk. Så nej, der sker jo altid noget splid og sådan et eller andet, men vi har altid sagt det lige meget, hvor meget vi sådan bliver irriteret og sådan et eller andet, og så skal det bare... Det skal bare ud af den med hjernen, og så videre i dagens tilværelse og videre i livet, ikke? Fordi det kan sgu ikke betale sig at være sådan ordentligt sur hele tiden. Men 2014 her har faktisk været et rigtig, rigtig dårligt år med splid. Altså, der har været, jeg tror, lige så meget splid, som jeg har haft igennem de andre år, det var der lige så meget og mere end da i her i 2014. Og det har været for alt muligt ting og sager, og... Det hele, og mig og Axel, vi blev rigtig sure på hinanden, vi fik sagt nogle grimme ting til hinanden også og sådan noget, og jeg beklager også, at jeg også har sagt nogle grimme ting til Axel. Men jeg synes bare, der var nogle ting, han gjorde, som han, jeg synes egentlig ikke, han kunne være bekendt, og plus han også, ja, vi har alle sammen været måske en lille smule irriteret på ham, med nogle ting, han har gjort. Ja. Men for lige at gå til det, der gik sådan til Axel forlod RGMFG, det var, at vi var sure på hinanden, men der var gået sådan godt tæt på en måned siden, vi havde diskuteret og sådan noget. Var det ikke sådan noget om den kring, Jeppe? Måned? Halvanden måned? Altså, hvad tænker du på af det? Altså, der hvor vi kommer til grundlaget af, han gik, hvor der var en diskussion sidst om noget. Det var jo dag, altså sådan... Der hvor vi havde nævnt det der var det jo et par dage efter, han sagde, han gik. Ja, ja, det ved jeg godt, men altså, der var jo ikke nogen diskussion. Altså, der har været meget stille, hvor vi ikke har diskuteret inden det. Der havde ikke rigtig været nogen problemer i det en måned eller sådan noget. Der har ikke været nogen problemer til en måned, et halvanden måned deromkring eller noget som helst, hvor vi bare spillede og sådan et eller andet. Men vi var stadigvæk en del irriteret, plus at Axel, han ramte meget hårdt med en ting, han sagde meget. Og det ved jeg ikke, om man gjorde med dig, Jeppe, men det var, hvor han sagde, at han havde begyndt at vælge computeren fra for at være sammen med sine venner. Det gjorde sgu lidt ondt på mig, hvis jeg vil være ærlig og sige det på den måde. Egentlig lige frem og sådan nærmest, vi var ikke venner for ham mere, åbenbart. Og så han var faktisk ikke ret meget på, sådan derefter han sagde det, og det var, vi snakkede ikke så meget med ham og sådan noget. For han var ikke på, og hvis han var på, så ringede han ikke og sådan et eller andet, og vi følte ikke, at vi ville ringe på grund af... Han sagde jo, som sagt, han havde sagt til os, at han begyndte at vælge computeren fra frem for venner. Og det tog sgu lidt hårdt på os alle sammen egentlig, at han sagde sådan noget pis, synes jeg. Men nej, så jeg kunne jo ikke snakke. Mig og Axel har altid lavet sådan noget, hvor vi har kigget på med YouTube om, hvordan det går og sådan noget for rødgrød med flødegamers. Hvad skal vi lave om? Hvad skal vi lave nyt? Eller et eller andet ting og sær. Så jeg gjorde det med Jeppe i stedet for. Yeah. Det var en fejl. Nå. Nå, det er inget. Men nej, så hvor vi kiggede på, hvad vi med visninger, vi har, altså grundlæggende for, når man er en YouTube-kanal, så skal man jo, man skal jo selvfølgelig filme det, man synes er sjovt, men hvis man synes, at et spil er sjovt, som folk ikke gider at se på, så kan man lige så godt lade være med at lægge det ud. Man skal jo finde noget, som folk også synes er sjovt at kigge på. For eksempel Minecraft. For eksempel Minecraft, eller et eller andet andet. Altså vi kan jo for eksempel tage med meget Rasses Let's Play i Warhammer 40.000. Det var jo ikke... Det var der ikke særlig mange, der så, så det er jo en af de spil, som man kunne sige, var jo ikke en succes at prøve. Og der var det, at vi kiggede så på alt, hvad vi har lavet, sådan et eller andet, og Axel, han har jo lavet, jeg ved ikke, hvor mange Battlefield, over lige så mange Battlefield, som vi har Minecraft-videoer. Nok flere, faktisk, af Battlefield 3 og Battlefield 4. Er det ikke tæt på? Det tror jeg dog ikke. Det tror jeg dog ikke, men i hvert fald et godt stykke på de 100. Rigtig i hvert fald. Mange i hvert fald. Mange. Og der var det, vi sådan sad og kiggede på, at når man kigger, vi har jo sådan en liste over, hvor mange visninger og ting får og sådan et eller andet, og så var det, at vi kiggede på Battlefield-videoerne, de blev set mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre og mindre. Og så var det så, at mig og Jeppe, vi snakkede om, at måske var det på tide, at Axel, han måske skulle filme til noget andet, altså bruge tiden på noget andet end Battlefield 4. Altså han måtte jo godt spille det, men bare ikke filme det, og måske og lægge noget andet ud, altså bruge tiden på et andet spil. Rome for eksempel, som han også spillede, og alt muligt andet jo. Sådan så der kom mere ud af det. Så det valgte vi for at snakke med ham om, mig og Jeppe, og jeg tror også Morten var med i samtalen egentlig. Var han ikke det? Det kan jeg ikke huske, men det var også, det er ikke så specielt. Ja, det er for lige meget.
Og så var det, vi snakkede med ham om det, og jeg vil være ærlig, det kom meget stort som en overraskelse for mig om, at det blev så stort et problem. At det var et spil, der var et problem. Så Axel han begyndte at snakke om, at han ville, han synes ikke, at vi kunne være bekendt og sådan stille ham over for den situation om, at han ikke... Han sagde faktisk decideret den ene gang, at han ikke måtte spille Battlefield, men det var jo ikke det, vi sagde til ham. Og det forklarede vi også dem. Jamen, altså, vi forklarede også dem sådan, jamen, altså, du må da gerne spille det. Du skal bare ikke filme til det. Nej, nej. Og så sagde jeg, okay, men så hvis du gerne vil filme Battlefield, så måske komme på nogle nye idéer og indtage sådan et eller andet. For eksempel ja, Guns Reviews, sagde jeg til ham. Lav dog nogle Guns Reviews eller et eller andet ting. Jo, eller, okay. Eller vente et par måneder, sagde vi også til ham. Altså sådan, altså, selvfølgelig enten stop med det med Battlefield 4 helt, eller så... Vent nogle måneder og se om der er folk der vil se det der. Brug tiden på et andet spil. Det var sådan det vi sagde til ham. Altså hold en pause med det og brug tiden på et andet spil. Og ja. Filme til. Og overraskende igen, det blev et rigtig, rigtig, rigtig stort problem åbenbart. Altså det var ikke planen at det skulle det. Axel begyndte at blive sådan sur. Og begyndte sådan tæt på at råbe næsten hele tiden. Hvor vi prøvede at få dæmpet ham ned. Og så endte det med, at han sådan sagde, at hvis vi ikke ville have Battlefield, så måtte han jo lave en anden YouTube-kanal, hvor han kunne smide sit Battlefield ud. Og så sagde vi jo, at det var jo en dårlig idé, fordi så melder han sig jo mere og mere ud af rød grød med flødegamer, hvis han gør det. Og så sagde han, at det kunne jo også være, at han skulle gøre det. Så sagde han, okay, men det synes jeg ikke, du skal gøre, fordi vi skal, altså, vi skal jo holde sammen, som vi altid har gjort, og finde ud af en løsning og sådan et eller andet ting og sager. Og han blev så mere igen med at snakke om, altså, om at vi kunne jo ikke nægte ham at spille Battlefield 4 og sådan et eller andet. Og så var det, at vi brugte, sagde til ham, ligesom for eksempel da mig og Jeppe, vi for lang tid siden lavede Dead Island-videoer, der sagde Axel til os, at vi skulle stoppe med at filme til dem, fordi der var ikke nok, der så dem. Så, og der var vi jo også sådan, nå okay, fair nok, jamen hvis der er en fra gruppen, der mener det, så skal vi jo blive enige om det. Og så derfor så blev vi, gjorde vi det, og så sagde vi det jo til ham med Battlefield. Og så, det kunne han ikke se, og han var også utilfreds over, at han havde sagt det og sådan et eller andet, fordi nu kunne vi jo bruge det imod ham, men det var jo ikke for at bruge det imod ham, det var jo bare for at sige, at sådan har det jo hele tiden været, med at der var der nogen, der synes det, så fandt man ud af en løsning. Men dog, så var der mange, der så det, der er eller andet, bare lige for at sige det. Ja, lige præcis, men altså, det, ja, ryst på hovedet. Axel begynder så at blive mere og mere sur og mere og mere irriteret og snakke med om det her emne med Battlefield. Og så spørger jeg ham til sidst næsten, okay Axel, nu skal jeg lige vide, hvis jeg havde bedt dig om at stoppe et hvilket som helst andet spil, så havde du sagt ok og optaget noget andet, ikke? Det sagde han ja til. Så nu har I historien, fordi dagen efter, der meldte han sig ud af Rød Grød med Flødgamers, og startede sin egen YouTube-kanal, hvor han laver Battlefield, hvor han sagde, at han kun ville lave Battlefield, og måske noget Rome. Det er så blevet til noget mere, åbenbart i det, så teknisk set kunne han lige så godt have blevet på Rød Grød med Flødgamers, nu når han også bruger tiden på noget meget Arma, har jeg set, og sådan et eller andet ting og sager. Så, ja. Så, ja. Det er historien om, hvorfor Axel er gået ud af Rød Grød med Flødgamers. Han er gået ud af Rød Grød med Flødgamers på grund af et spil. Hvis man kan sige det. På grund af Battlefield 4 var en meget stor del af hans liv, og det kunne han ikke leve uden at optage til. Så det var hans egen beslutning at forlade RGMFG, og mig og Axel havde været uvenner i et godt stykke tid, så da han forlod RGMFG, så var det, jeg også sagde, ved du hvad, så kan du også bare hoppe i havnen og rende mig i røven, fordi det kan jeg ikke bruge til noget mere. Og der sagde jeg også en masse grimme ting til ham, det vil jeg også gerne være ærlig, jeg blev faktisk rigtig såret og rigtig gal. Tror jeg, Jeppe godt kan skrive under på, jeg blev gal. Så jeg sagde rigtig mange grimme ting til Axel, og det er jeg også ked af, det jeg gjorde. Det skulle jeg ikke have gjort, men der blev mistet jeg bare det hele. Fuldstændig alt for hus på det. Så ja, nu har I fået historien, og det er der 10.000 mennesker, der har spurgt om lige siden Axel er gået. Så det er historien om, hvorfor Axel er forladt af RGMFG. Det er en del af historien, men primært er det faktisk slutdelen, for det er grunden til, at han faktisk forlod RGMFG. Ja. På grund af et spil. Lige for at pointere det. Så det med, nogle folk føler, at vi har smidt ham ud og alt sådan noget, det er... Det har vi altså ikke. Det er altså stadigvæk... Det er altså løgn. Det var ikke altså engang på tegnebordet overhovedet, fordi vi har altid sagt, at som en gruppe, så vi skulle finde ud af det hele sammen. Så det har aldrig været ideen eller noget som helst. Så det med, at Axel forlod RGMFG, det havde vi altså ikke regnet med på grund af et spil. Men okay. Det kom uventet. Det kom uventet, men det var Axels beslutning om, at han...
ikke kunne acceptere, at vi synes, at han måske skulle lave noget andet til Battlefield, eller holde en pause med det et par måneder, så ville han hellere forlade RGMFG og nærmest skubbe os alle sammen ud på grund af det. Så ja, så det er historien. Nå, for at snakke om et helt andet emne, vi lige skal til, som jeg tror, Jeppe han har siddet og knivet sig selv i læberne for at ville snakke om, fordi han er bare blevet så meget WoW-nørd, så det er helt vanvittigt. Nej, kom med det, Jeppe. Jeg er større WoW-nørd end Peter. Jeg tror, jeg kender. Ja, der skal jeg ikke så meget til. Så, ja. Men stadigvæk, vi har stadigvæk vores skill på Stormreaver, og det er jo på Horde. Horde. Og hvis der nu er en masse folk, som sidder og spiller WoW, og som godt kunne tænke sig at være med. Så og level en ny op, for der, vi får meget af det der med, jeg har en level 100, men det er på en anden server. Ja, men altså, hvis jeg siger, virkelig er friske, altså, fordi altså, jeg spiller WoW tit, og Peter spiller også en god chat WoW, og vi kunne godt bruge sådan, altså vi vil gerne lave sådan nogle halv guild race, i hvert fald, hvor vi har en masse personer fra guilden med inden, sådan at vi kan få fat i en masse guild achievements og så videre, så videre, så videre. Sådan virkelig sådan, at vi kan få guilden op og stige, sådan at det bliver muy bueno. Muy bueno. Yep. A fucking awesome. Booster. Men ja, så hvis I selvfølgelig please vil, altså hvis I spiller WoW, kom ind og join vores guild, og så game med os også. Det er præcis, ja. Og så tror jeg bare, at vi vil slutte videoen af med at sige god jul. Ja, god jul, det er jo god jul. Der kommer også en video ud i morgen, juleaften. Det er en konkurrence. Så det laver vi lige en video om mig og Jeppe her efter. Hvis Jeppe han kan tåle at være på hele tiden. Nej, det kan jeg ikke. Piss os. Så okay, så det kommer en konkurrencevideo om 100 år. Nej. Men nej, god jul alle sammen, og tusind tak, fordi I så med, og nu har I endelig fået svar på, hvorfor var det, Axel gik så, må nu, ikke for at være onde, men kan vi andre få lidt fred nu? Må vi ikke? Ja, må, altså... Altså hvis... jeg vil gerne sige, alle de kommentarer, der kommer på vores video efterhånden, hvad anden er et eller andet om Axel. Så, nu, om vi lige kan få en berolig på det, fordi... Som sagt, nu, vi vil også gerne bare videre. Nu har vi forklaret det. Vi kan ikke... Nu kan vi ikke komme mere ind, eller, ja, vi kan egentlig ikke komme mere ind på det. Lige præcis. Og se lidt lige ud. Så, jeg vil ikke fortælle mere, fordi det er meget, det er vel noget, jeg kunne sige, var meget mere personligt, end det andet her. Ja, i hvert fald, altså sådan, nu har jeg fået det at vide, nu ved I grunden, sådan, please bare lad os komme videre, altså det er et overstået kapitel, der er ikke med noget at gøre. Fordi vi vil også gerne videre for Røde Grunde ja. Flod Gamers, vi gider ikke at blive hængt i fortiden hele tiden. Men det, Axel kommer ikke tilbage, og sådan er det. Altså, så, altså. Og jeg bliver heller ikke venner med ham igen, det var der også en, der gik helt amok på mig over, jeg ikke ville. Så nej, det kommer heller ikke til at ske. Jeg er kommet i den alder, hvor at jeg ikke kan tåle mere bullshit. Ikke siger en fuck. Ja, no give a shit. Så ja, ved I hvad folkens, tusind tak fordi I så med. Og så må I have en rigtig god jul. Hej hej! Hej!